Ja, kom du bare herover. En enkelt en. Værsgo. DHL-stafetten er et af de største motionsløb i Danmark. Det er 3 dage i august med motion og socialt samvær. Det er et specielt motionsløb, fordi det samler folk på en lidt anden måde, end motionsløb normalt gør. Det er mere hygge, end det handler om at komme først egentlig. Det med hyggen er i højsædet hos deltagerne fra Odder Kommune. Flere hundrede medarbejdere fra kommunen har gjort DHL-stafetten til et årligt samlingspunkt. Vi skal gå, og vi skal snakke, og vi skal sludre og hygge os. Og så skal vi være sammen med alle vores kollegaer, som kommer fra kommunen. Odder Kommune, TDC, Jorton, Jyske Bank. Mange store virksomheder har faste pladser på DHL-stafetten hvert år. Prøv lige at vente om. Sådan. Sådan. Men der er også plads til mindre virksomheder. Ved et lille telt har en håndfuld medarbejdere fra tekstilfirmaet Kvadrat slået lejr. Vi går meget op i idræt ude på vores virksomheder, sundhed og bare hele den der sociale netværk, vi har. At vi kan være sammen en aften, og så at det så er sammen med idræt, det er jo bare et ekstra plus for alle. Så vi møder talstærkt ophav. Hvordan er det at være herude? Jamen det er jo super hyggeligt. Man får snakket med kollegaer, også fordi jeg ikke er på vores hovedkontor, så jeg får snakket med alle mine kollegaer, og med man hæpper på hinanden og gejler hinanden op, og intern konkurrence, hvem er nu bedst, og hvilken tid løber man på og sådan noget. Så det er stor stemning der herude. Kom nu! Ja da! Og løbe! Arme, kommer ind! Må jeg se nogle arme her? Før løbet skydes i gang, er det tid til fælles opvarmning. Det er jo både den største og den sundeste firmafest, hvor 36.000 mennesker er ude sammen med deres kolleger og får en rigtig god oplevelse i smuk natur. På en lidt hård rute den sidste del af det, men jeg synes, det er et rigtig, rigtig godt arrangement. 6, kom nu! Højre! 2, 1, ha' en rigtig god tur! På dansk grund er DHL-stafetten faktisk Nordeuropas, hvis ikke Europas allerstørste motionsløb til sammen. Og man kan sige, at i Aarhus er vi ret stolte af, at vi kan sige, at vi har så mange med, at vi kommer jo faktisk hele vejen fra København, kommer det også herover for at løbe med. Og vi har folk jo fra hele Jylland, som kommer for at være med i DHL-stafetten. Ha' en rigtig godt løb! DHL-løbet er et stafetløb, hvor der løbes 5x5 kilometer. Du skulle have startet med 2'eren. Ja, det har set lidt mere prof ud. Louise Jensen er egentlig fra København, men skal løbe den kuperede rute i Aarhus for første gang. Ruten har en stejl stigning på den sidste kilometer. Jeg rygter om dræberbakken. Ej, jeg er ikke så meget bakketræning, så den er jeg lidt spændt på, vil jeg sige. Der er rimelig fladt i København. For dem, der hverken er til bakker eller høj puls, er der en anden mulighed. Walk. 5 kilometer i maligt tempo. Her sendes en stor gruppe fra TDC afsted. Fordi vi har valgt os til gåturen. Vi har nogle andre, der løber. Det har vi sat vores chef til. Begge vores chef løber. Det er blevet Louise Jensens tur til at løbe ruten for første gang. Hun venter i målområdet på at modtage stafetten. Hele løbet afvikles over 4 timer. Så går det stærkt. Louise er afsted på 5 km strækningen. Og mange af virksomhederne, de bruger det som sådan en ordentlig begivenhed, hvor de vender tilbage, for at de kan huske, hvordan de havde det sidste år, og de samler kollegerne til en ny tur igen i år, og måske skal man endda lige se, om man kan slå tiden for den, der sidder overfor ved skrivebordet, og så går snakken op til DHL-stafetten omkring det. Så jeg tror, folk de bruger det som en god ryste sammen-dag simpelthen, og en hyggelig aften. Efter en lille halv time vender Louise Jensen tilbage til kollegerne. Hun blev gode venner med den frygtede bakke. Jeg er klar til at tage den igen. Så jeg har det fremragende, det må jeg sige. Det er det der adrenalinkick. Det er godt nok sparket ind nu. Så ja, jeg er klar til næste år. Så venter der bare lidt hygge med kollegerne, og måske en øl eller 2.